Jeg sidder her med Viggo. Han er 4 år gammel og har nogle issues med hanhunden. Han har ikke nogen issues med hundhunden. Der er 4 hanhunde over for ham lige nu. I alle aldre, faktisk fra valp. Der kommer en herover. Hvis I kigger herover bagved, så kommer Lille Magnifik. Ham kender I godt. Han er 10 måneder gammel. Og så er der de 3 andre herhen. Den ene sidder nede mellem benene her. Men I kan se Viggo, hvordan han tager det lige nu. Og vi sidder altså kun med 2 meters afstand fra Ishi her, som er den sorte hanhund, hvis I kigger ned på ham der. Og det handler om her, det er, at Viggo, han skal læne sig op af mig. Er der noget, han er utryg ved? Og det er han i den her situation. Det kan godt være, at han ikke ser utryg ud, når han ligger der, men han har det svært. Og det er fint, at det er, at vi er kommet så langt med ham, og vi er i en indlæringsfase for ham, hvor det er, at han skal ignorere andre hunde. Han skal egentlig ignorere, ikke andre hunde, men andre hanhunde, altså det, der er hans store issue. Og det gør vi egentlig ved egentlig at storke problemerne. Nu er jeg jo så heldig, at det er, at jeg kan bede min hund om at være her og egentlig bare ligge og gøre de her ting. Ikke? Det gode er også, at 2 af hundene, de egentlig bare tuller lidt rundt lige nu. Det ser man herovre bagved, hvis I lige kigger. Så er der en der lige snuser til blommerne. I ved ligesom Ferdinand Tyren. Og Magnifik, han er gået lidt væk og ud af sygen. Og det er fint, det er god læring for ham. Det er god læring, at de er i bevægelse, han ved ikke rigtig, hvor de er. Dem her har han styr på, dem der ligger herhenne. Men vi er i gang med at etablere det her forhold, sådan så han egentlig bare skal læne sig op af mig, hvis der er noget, han er i tvivl om. Han har ikke kun lavet de her kæmpe, kæmpe udfald, og gør det også stadigvæk mod hanhunden, hvis de kommer for tæt på. Men vi er i en etableringsfase, hvor vi er i gang med at vise ham det. Han har sågar også, hvis mor eller far sidder og pitter med ham alene, du ved, så har han det her med, at hvis den anden den kommer, altså hvis mor pitter, og far kommer hen og gør noget, så kan man godt sådan knurre af far. Eller omvendt, så knurrer man af mor. Så det er den her besiddertrang, han egentlig også har. Nå, om det, jeg skal have, det er bare os to. Det er bare os to. Det er bare os to. Og lige nu, så er det også bare os to. Og så kan man sige, det jeg så bare gør i stedet for, det er, at jeg viser ham, hvad det er, jeg gerne vil have, han skal gøre, når de her svære situationer, de kommer. Nu ligger de her 3 egentlig bare og tuller, og det gør han jo også, Viggo. Der vil jeg godt sætte lidt gang i den. Ikke gang i gaden, men bare lige, at vi går rundt og bare lige er der. Og Viggo skal egentlig bare følge efter mig og ignorere de andre. Det er det, det handler om. Er han i tvivl, så beder jeg ham om at gå plads. Sådan er det. Han skal bare følge mig hele tiden. Han skal egentlig være ligeglad med de andre. Så det gør jeg lige. Viggo, kom dreng, kom. Det jeg så gør, det er, at jeg går lige væk fra de andre. Jeg sætter dem i gang med at søge. Kom, søger. Sådan. Så er der bevægelse på dem. Så kan de søge de der godbidder. Og han skal egentlig bare kigge på mig. Viggo, kom. Han skal egentlig bare være sammen med mig. Sådan der. Kom, dreng. Kom. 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 Sådan der. Yes. Sådan, så hvem er det, der kan passe på ham? Det er mig. Han skal ikke passe på hverken sig selv, eller på sin mor eller far i forhold til mor eller far. På ingen måde. Vi skal nok gøre det som mennesker. Er der noget, du er i tvivl om, søde hund, så kig på mig. Så skal jeg nok løse den for dig. Kom. Kom, dreng. Og det er det, vi gør, ved egentlig bare være der. Og jeg er tilfreds med, at der, han ikke kigger på de andre hunde. Det har det helt fint med. Han holder sin egen afstand der til de andre. Og det er jo fint nok. Så prøver jeg at gå væk. Han vælger det samme. Han vælger egentlig at ignorere de andre. Og det er det, jeg egentlig gerne vil opnå med det. Kom, dreng. Så går jeg hen til ham lige så stille og roligt. Beder ham om at sidde ned. Sådan der. Godt, dreng. Belønner ham. Ved at kæle ham, og sådan her. Sådan, dreng. Og husk, han er i en indlæringsfase lige nu, og det vil sige, at det her, det er jo ikke det færdige billede overhovedet på noget tidspunkt. Der skal jeg hjem og arbejde så også med mor og far, hvordan de gør det her. Men han tager det okay. Han er sådan lidt shaky omkring det, men han er kontaktsøgende, og det belønner jeg ham selvfølgelig for, det er klart. Kom, dreng. Kom. Der beder jeg egentlig lige Ishi, når han kommer hen, om bare lige at stoppe. For hans skyld, altså for Viggos skyld, sådan så det er, at han kan mærke, så Viggo kan mærke, okay, jeg har altså styr på den anden hund. Fungerer det her ude i virkeligheden, når det er, at du så kommer en anden løs hund, som egentlig bare er uopdragen og løber hen til Viggo? Nej, så virker det ikke. Selvfølgelig gør det ikke det. Det er jo fordi, at det er, at jeg godt kan stoppe hundene og sige, lad lige være med det.
så kan jeg jo også fortælle Viggo, at prøv at høre her, du kan stole på mig. Jeg er der. Jeg skal nok få de andre væk. Og det er derfor, at det er, at du skal altid huske at gå med din hund i snor derude. Jamen, jeg har styr på min hund. Det har du altså ikke, hvis det er, at den kommer hen til min hund, som i det her tilfælde Viggo, ikke bryder sig om andre hanhunden, og så kommer din hund hen, som ikke er sur på nogen hunden overhovedet. Men det går galt jo. Så husk at have din hund i snor, ikke? Det går simpelthen ikke. Med mindre, at det er, at du 800% kan stole på din hund. Og det kan vi ikke 800%, for det er stadigvæk et dyr. Kom, dreng. Og så går vi egentlig bare rundt, og han skal egentlig bare være der. Lige så stille og roligt. Slutter i det samme billede. Sådan, han sætter sig selv ned. Han ved det godt. Sæt dig ned. Kig op på mig, hvis der er noget, du er i tvivl om. Så det her, det er altså en etableringsfase i, hvordan det er, at vi lærer hunde, som der suger på andre hunde. Hanhunde i det her tilfælde. Lige så stille og roligt, at det er okay. Altså, da Viggo kom, der stod han jo og gødede fuldstændig af alle de andre hanhunde. Han ville jo, du ved, det ene og det andet og tredje og fjerde. Vores går bare hen og snuser igennem døren, der hvor de er, fordi, nå, hvem er der kommet? Og så lige så stille, det gør han jo slet ikke mere. Altså jo, de går stadig hen og snuser, men han siger jo ikke noget, fordi han er i gang med at finde ud af, nå okay, andre hunde er altså ikke nødvendigvis vanvittigt sure. Og hvordan skal jeg løse det? Vær sammen med din menneske, og mennesket skal passe på hunden, og ikke omvendt. Hvis du gerne vil have en vagthund, så køber du en pomgun i stedet for. Den ved du, hvornår du trykker af på. Det ved du ikke på vagthunden. Så lad være med det. Så jeg vil træne lidt videre med ham. Og egentlig bare gå lidt med ham. Kom, dreng. Kom. Sådan det her.